Ja, tak. Og fru Trine Pertou Mach. Jamen, i den orientering, der står der følgende sætning: det er ikke en option for Danmark at forlade F-35-programmet. Og så vil jeg egentlig bare bede de to ministre bekræfte, eller en af de to ministre bekræfte, hvorvidt det er den samlede regeringsholdning, og ikke bare forsvarsministerens holdning. Og i forlængelse af det så, om den sætning skal forstås absolut, så uanset at man måtte få viden om, at dansk eksport kommer til at blive eksporteret til lande, der begår krigsforbrydelser, alvorlige krigsforbrydelser, at det heller ikke vil kunne føre til, at Danmark udtræder i F-35-programmet. Skal det forstås absolut, eller er der en grænse? Ja, tak. Og hvem ønsker at svare? Justitsministeren. Jeg kan godt få svare på det. Regeringen har ingen overvejelser eller planer om at udtræde af F-35-programmet. Vi anser det, og det er jeg sikker på, at forsvarsministeren i endnu større detaljer kan redegøre for end jeg, som en væsentlig del af også at bygge vores egen sikkerhedskapaciteter op i en stadig mere urolig verden. Ja, tak. Fru Trine Pertou Mach. Jamen det er med på, at det er det, der er tilgang. At dræbe 5-9-årige civile børn. Alle børn er civile. Jeg har bare brug for at sige det så meget, jeg overhovedet kan. Og han tilføjer investeringsdirektøren i ATP, Mikkel Svenstrup. ATP ser i terme både muligheden for at skabe et attraktivt afkast til vores medlemmer. Okay, så ikke noget med, at det er i den danske befolknings interesse, fordi det er jo offentlige midler, som står på vores lønseddel, som bliver trukket sammen med skat. Når det handler om afkast til vores medlemmer, og investere i en vækstvirksomhed, der skaber nye danske arbejdspladser. Vi vil gerne investere i en våbenfabrik, som er i gang med at lave flere våben, som skaber nye arbejdspladser, som kan lave endnu flere våben til at dræbe civile, som de bliver brugt til lige nu. Udover at være en investering med potentiale, yder ATP med kapitaltilførelsen et vigtigt bidrag i en tid præget af sikkerhedspolitisk ustabilitet. En investering med potentiale, det er, at vi ser, at der højst sandsynligt vil blive brug for at blive lavet flere våben. Hvor ved de det fra? Har de haft indblik i, igen med den overgang, der er mellem det politiske spektrum og ATP, har de adgang til viden om Greater Israel og planerne for det? Har de adgang til viden om, at USA fører geopolitisk krig mod Rusland og Kina? Har de adgang til viden om, at der vil være brug for flere våben i fremtiden? Hvor ved de det fra? Det er en pensionsvirksomhed. Hvor ved de det fra? Jeg spørger bare, jeg siger ikke, jeg ved det. Jeg spørger bare, det er meget interessant som en pensionsfond overhovedet at tale på den her måde. At vi ser det som en investering med potentiale i en tid præget af sikkerhedspolitisk. Tak Christian og Trine. Tusind tak.